Containerlift er nyskabelsen, der løser alle problemer med affaldscontaineren i indkørslen. Du sparer plads, undgår skadedyr og lugtgener. Din affaldscontainer forsvinder ned i jorden, og den kommer op, når du trykker på betjeningen. Vi har løsninger til single og dobbeltcontainere. Systemet er børnesikret, dansk udviklet og produceret, og til en pris fra kun 8.995. Se mere på containerlift.dk.